Vi har haft projekt om produktion med bæredygtig udnyttelse af naturgrundlaget. Det var ikke meget. Hvad er forskellen på konventionelt og økologisk foder? Altså det økologiske kvæg, de får frisk kløvergræs, fordi de har krav på at komme ud 6 timer om dagen i sommerhalvåret. Og så får de græsinsilage, kraftfoder, korn, heltid og andet. Og den konventionelle får meget majs, kraftfoder, sojakager, korn og biprodukter og andet. Og den konventionelle landmand går meget op i kroner og øre. Det er derfor blandt andet, at de konventionelle kvæg de får meget majs. Fordi majs det er nemt at producere, det er billigt, og det har et meget højt næringsindhold. Mens den økologiske, det er meget med etik, at dyrene skal have det godt, og at de skal ud hver dag, og at de får muligheden for at få noget frisk græs osv. Og vitaminer og mineraler. Der er kvægene, de har brug for at have en god balance i vitaminer og mineralerne. Blandt andet E-vitamin, som forstærker immunforsvaret. Og mangel på det kan føre til sygdom, eller at blodet koagulerer, eller det samler sig. Selen, zink, mangan, biotin, niacin og øvrige B-vitaminer, de er også meget vigtige, men fordi de styrker immunforsvaret, og de virker som antioxidante. Men man skal bare passe på, at de ikke får for meget, fordi det kan godt være skadeligt. Og hvad for noget foder er mest effektivt? Altså det er nogenlunde det samme. Det økologiske, det kan godt være lidt sundere, fordi der kan godt være nogle giftrester eller gødningsrester i det. Men ellers så er det meget med vitamin- og mineralbalancen. Fordi hvis den ikke er i orden, så kan køerne blive syge, eller de producerer bare ikke lige så meget mælk, som de kan. Og de konventionelle landmænd, de har det nemmere ved at holde styr på balancen, fordi deres kvæg går hele tiden indenfor, så de kan måle af, hvor meget foder de skal have for at holde den rigtige balance, hvor økologerne ikke har den samme mulighed, fordi deres kvæg skal ud og have en masse frisk luft og græs, så der er det lidt sværere for dem at holde balancen. Og det er også en af grundene til, at de konventionelle kvæg, de producerer lidt mere mælk end økologiske. Ja, hvad er GMO? GMO det står for genetisk modificeret organisme. Teknikken bag genteknologien er, at for eksempel hvis du tager et plante eller et dyr, så kan du forveksle, eller så kan du putte et nyt gen ind i den, eller få den til at miste genet. Ja. Altså bliver kaldt gensplejsning. Ja. Hvem er forbrugeren af GMO? Det er ikke bønder, det er ikke de økologiske bønder, det er de kommercielle. Eller ja. Og dem der er imod forbrugen af GMO er for eksempel mennesker med allergi eller de økologiske bønder. Ja. I hvilke lande bruger man de GMO-afgrøder? Det gør man for eksempel i USA. Der kan du for eksempel gensplice et gen. Det er for eksempel til hvilken temperatur det er. Lige meget hvor det er henne, så kan det holde til gen til temperaturen. Kunstgødning. Kunstgødning er en gødning, som udelukkende består af stoffer, der dannes af levende organismer og stofskifte. Kunstgødning har kraftig og gunstig indvirkning på den jord, som modtager den. Der er også en masse kemikalier i. Grøn gødning. Grøn gødning er en afgrøde, der først og fremmest bliver dyrket og opsamler kvælstof inden i sædskiftet, som derefter bliver til nedpløjet.
Grøn gødning kan bidrage til bedre miljø for nyttige insekter, og i vintertiden beskytter den jorden for vind og vejr. Husdyrgødning, det er 4 forskellige ting. Alger er ren urin, gylle er en blanding af urin og eksperimenter. Så det er ikke en væske. Jo, det er en væske, men lidt tykkere end alge. Fast gødning er eksperimenter blandet op med halm, og dipstrøelse er en blanding af urin, eksperimenter, halm og derfor ikke flydende. Hvad er forskellen på gødning og kunstgødning? Forskellen på de to gødningsformer er, at kunstgødning godt må indeholde kemikalier og andre ting, som kan dræbe bakterier og ukrudt. Vi kan cutte det der ud, og så kan vi lige sætte os lige igen. Ja, det der. Ja. Det var først. Det er meget forskelligt.